Hjælpen og hæppet og kunne bevise. Han mener, at et kraftigt uheld kan gøre en person bevidstløs, samtidig med, at hjernen begynder at hallucinere, det vil sige, at den danner falske billeder af f.eks. stærkt hvidt lys, eller at man svæver over sin egen krop. Og at hjernen er så dygtig til det, at man efterfølgende tror, at man rent faktisk har oplevet det. Sådan en stærk nærdødsoplevelse havde Signe Wenneberg for snart 25 år siden. Natten til 3. juledag 1986 var Signe Wenneberg i en voldsom trafikulykke. Jeg slog mit hoved rigtig meget, og jeg var bevidstløs. Og derfra så jeg så hele scenen sådan set af bilen og mine venner, der var med i bilen og så videre, så jeg oppefra. Overnaturligt eller kroppens reaktion. En amerikansk forsker mener nu at have en naturlig forklaring på Signe Wenneberg's oplevelse. Det bakker den danske hjerneforsker Albert Gedde op. Der er ikke noget uforklarligt ved det i princippet. Ifølge ham er det hjernens reaktion på en ekstrem oplevelse. Der er også mange drømme, som virker fuldstændig overbevisende, hvor vi så at sige skal gøre et eller andet for at finde ud af, om vi drømmer, når vi er vågne. Så det kan man sådan set ikke bruge som noget argument for, at det skulle være andet end en særlig hjernefunktion, der måske er løbet løbsk. Ifølge forskerne sker der det, at hjernestammen, for eksempel ved et trafikuheld, sender en voldsom mængde signaler til hjernen. Det frigiver molekyler, der kan give os hallucinationer, for eksempel en ud-af-kroppen-oplevelse. Men skal alting nødvendigvis have en naturlig forklaring? Bør I videnskabsmænd ikke bare acceptere, at der er nogle ting, I ikke kan forklare? I princippet er der ikke noget, videnskaben ikke kan forklare, men i praksis er der jo nogle ting, hvor man på grund af de særlige omstændigheder og ens manglende held med videre, ikke finder ud af. Og der er ting, hvor man kan sige, at det er meget svært at forestille sig en forklaring, men i princippet er der jo en forklaring. Det overbeviser dog ikke Signe Wenneberg. Hun ved, hvad hun så. Jeg er sådan set fuldstændig ligeglad med, hvad forskerne kommer frem og siger sådan en gang om året, eller en gang hver andet år, så kommer en eller anden forsker og kan forklare, at det her findes overhovedet ikke. For jeg ved, at det findes. En anden kendt nærdødsoplevelse er den der med, at man ser stærkt hvidt lys for enden af en tunnel, og det forklarer hjerneforskerne med mangel på ilt. Så til dagens finans.